Hej, velkommen. Mit navn er Holst. I dag er det simpelthen tid til det 5-årige jubilæum af Grillfest hos Holst. Og derfor så kunne jeg godt tænke mig at tage jer med på den her lille rejse i forhold til, hvad der kommer til at ske i løbet i dag. Hej, mit navn er Holst. Jeg er YouTuber, TikToker og gamer. Og det her, det er mit liv. Vi har været i gang siden for mange måneder siden med at invitere folk og sætte nyt system op og sådan nogle ting. For 5 år siden kørte jeg bare med mails og beskeder på Facebook. Nu har jeg simpelthen kørt det hele over til at være en Facebook-gruppe, så det gør lidt lettere for YouTuberne at finde ud af, hvem er det egentlig, der kommer. Men nu har vi simpelthen sat det hele op. Det er faktisk lige her bag ved mig, og jeg bliver meget overbelyst, når jeg står sådan. Men telt og det hele, som det plejer at være. De nye ting, som er sket. Der er selvfølgelig plads til 30 mennesker, for vi bliver omkring 30 mennesker i dag. Der er selvfølgelig grillen, som står lige her. Så har vi sådan et ryge, hygge, chilleområde heroppe. Og der har jeg simpelthen fået tilført en højtaler heroppe i hjørnet, som kommer til at spille det samme musik som ned i teltet. Så er der selvfølgelig køkkenet, og køkkenet er sådan en lille smule rodet. Der hænger den skjorte, jeg skal på lidt senere. Der er slåsej, som vi plejer. Det skal med. Det er en ting, som hører til. Så fordi der er nogen, der har nogle kærestepartnere, som ikke vil være med på YouTube, så har jeg simpelthen fået lavet det her område heromme. Og det er simpelthen et lille optagelsesområde. Så det her, det er den første sidste gang, I kommer til at se det her i videoen. Lidt bord, lidt skraldespand, en højtaler, der spiller det samme musik som ned i teltet. Og det hele er hooket op, og det er min storebror, så hashtag reklamen for Powerstage, som har sponsoreret den her aften, kan man sige, med alt det lydudstyr, vi kommer til at bruge. Så mikrofon, højtaler, hele svineriet, og det er ikke engang det største, han kan klare. Så, men det er i hvert fald ikke optaget området der. Men klokken den er omkring 1 nu, og jeg har sendt julemand fra Skive og nogle af de andre ud at handle ind. Og så er The Danish Brumbass allerede kommet og hjælper til. Så jeg glæder mig til at se, hvem der kommer i år og møde dem. Der er nogle nye ansigter, der er nogle gamle ansigter. Det er jo en video, hvor at det langsomt bliver sjovere at se på, men også dårligere kvalitet. Så, og det kan også være, at der er nogen, der igen i år overtager kameraet. Der var mega lækker lige billedet der. Motorola? Og laver nogle optagelser, men det kan jeg så ikke stå indenfor. Det jeg skal lave nu, det er noget salat og slag. Jeg har lige en campingvogn, der skal have noget strøm på. Jamen, hvad der så kommer til at ske, og hvem der sådan, er med til festen og sådan noget, det ser vi på. Så det bliver skide godt. Skal vi fake den, er du lige? Ja, vi faker den. Okay. Så du kommer... Nu er folk kommet tilbage, og der er faktisk kommet nogle ekstra. Mikkel er kommet, og Sofie er kommet. Og så er der så Brian, han har noget til mig. Jeg har faktisk en værtsgave, som altid, det er traditionen ved lige. Og han har en permanent marker til mig, så vi har snydt lidt i kulissen. Sorry, sådan er det. Men som altid, en værtsgave til den kære mand. Yes. Kan du lige skrive din underskrift der? Det vil vi nemlig gerne have. Du har lavet lidt om på det, kan jeg se. Ja, det kan jeg godt se, men det var fordi, at den er ikke, det er ikke et stykke papir, Holst. Det er et stykke papir. Og så er lidt venøs, der er kamera på. Nå, nervøs. Ja. Ja. Hej! Velkommen til. Jo, tak også. Han lå herude. Se, hvad jeg fandt. Var det gørt du, eller hvad, efter ham, eller hvad? Nå, men vi har fået blandet lidt vodka oven i den grønne der, og Kevin er kommet, og jeg har fået mig en slot. Ud og se, hvad der sker rundt omkring. Jeg ved godt, nu går vi igennem. Ikke optage området, men pyt med det. Det er mig, der bestemmer. Nøj! Der kom bare sol på. Sådan der. Jeg håber, den korrigerede det godt nok. Sådan der. Så er folk begyndt at komme, og jeg har som sagt fået en slåsejs. Og hernede der har vi faktisk sådan et optageområde, hvor julemanden og Jens er i gang med spas og løjer. Hvad det er, det må jeg ikke få at vide, fordi at jeg skal være med til det senere. Og så kommer vi til copyright-området, hvor der bare er musik altid. Jeg skal have en grammer. Jeg hjælper på, og Brian har lige fikset resten der, sammen med Sofie. Hvad laver du, Rasmus? Fester. Fester du? Ja. Okay. Hvad er det i år, jeg skal prøve en tur? Altså, hvor jeg kører? Nej, har du vinbær til mig? Nej! Du kører da bare på den. Ja, tænk bare, om du ikke gik op i sådan noget med kort og sådan nogle ting der. Du har sgu da. har du motorcykel kørt? Jeg har lige taget det for et par måneder siden. Ja, det var sådan en overraskelse. Enjoy. Jeg holder derovre. Har du købt? Ja. Enjoy. Jeg ville have lavet overraskelse for. Hvad er det, Peter? Det er en Kawasaki. Hej. Hej.
eventually. Hej Holst, jeg vil gerne lov at sige tak, fordi jeg må komme igen. Jeg synes, det er super fedt, det her arrangement, du har gang i her. Du får lige et like ind på facen, som jeg plejer at sige. Det er mega hyggeligt, og klokken er kun 17.04. Der er snart kød på grillen også. Der er så mange ting, vi venter på her i livet. Så jeg sætter mig lige ud og venter. Eller, det gør jeg så ikke. Jeg sætter mig bare ud og drikker, og så kommer de nok. Så indtil da, så hold jer munter. Du Rocky, jeg har en challenge til dig. Jeg lyder, eller hvad? Okay, du kommer ikke til at kunne klare det. Hver gang jeg tager en genstand, så skal du tage en genstand. Vi har lige snakket om det. Du har tabt dig. Ja. Genialt flot. Men halvdelen af det, jeg vejer, så hvis jeg bare skulle komme op på... Jeg tror ikke engang, jeg kan spise samme mængde popcorn som dig, og det fylder ikke særlig meget. Jeg kan ikke spise... Hvordan får vi det så fikset? For det kan jeg spise meget af. Hver gang du drikker en genstand, så skal jeg drikke 3 genstande, eller hvad? Det er bedre. Det er en bedre challenge for mig. Så når du har drukket en slotter, så skal jeg drikke 3 slotter. Jeg har tilegnet mig at lave en lille velkomsttale på nogle stikord her. Det er et rigtig godt sted her. Så får man både lyden og det hele på én gang. Nu er vi over alt det kedelige! Kan vi få noget hype for det? Sådan der! Fedt, mand! Det her, det er jo det 5. år, at jeg laver grillfest hos Holst. Hvad så? Fuck, hvor fedt, mand! Det er fandme lækkert at se, at der er så mange, der støtter op omkring det her projekt, jeg er i gang med. Og jeg håber selvfølgelig på, at vi er rigtig mange flere mennesker til næste år. Så har vi lidt skraldespanden herovre. Vi har en skraldespand til det, jeg kalder for tyskerpand. Det er dem, der er uden pand. Det er bare alt, hvad der hedder jern, og den slags skal deroppe i. Så har vi den, som hedder med pand. Og alt det, der ryger i den pandkasse der, det går simpelthen til arrangementet og til mig. Det er fordi, jeg godt kan lide at pande, og så tjener jeg et par kroner på det. Det er ikke noget skattevæsen, der hedder noget om, altså, hvis der er nogen, der kender det fra TikTok, ikke? Nå, og så har vi så det sidste, som er skraldespanden. Og så skal jeg lige give et shout-out. Det er altså Rasmus fra Dvævegrisene, der har lavet de her fantastiske tegninger. Giv dem i hånd! Sådan der. Men sig skål, og velkommen. Og så, jeg har aldrig skålet med Holst. Skål! Skål! Det er ikke mere kamera. Okay. Optag. Hallo. Jeg er klar på, at vi gør det her, og så bytter vi side. Og så står du bag, og så står jeg for. Hvad laver du med min optagning? Ja, hvem er det, der skifter? Det gør vi begge to. Nå, okay, hvordan er det? Og så står du bag, og så står jeg foran. Altså længere der, mand. Ja, ja. Er det Holds kamera, I står der og ruller med? Okay, vi prøver. Måske. Er klar? Skal vi ikke gøre det sådan hurtigt? Nej, du ved, så kan han selv stå og klippe i det. Kan du høre det, Holst? Du skal gøre det for mig. Nej, nu klipper han jo i det her. Det sidste gang, jeg græder på din blog, Holst. Bliver jeg Holst af mig, eller hvad? Okay, hvordan bliver man rigtig lollandsk? Det er sådan noget med at trække... jeg tror, det er sådan noget med at trække vokalet ud, er det ikke det? Okay. Når man er hernede, så siger man, så trækker man sådan vokalerne ud. Okay. Er det ikke sådan, man gør hernede? Og så hvis du har 160.000, så kan du købe en gård. Oh, true. Ja. Mine forældre fortalte mig her den anden dag, at jeg er bort. Du skal tage det med, Holst. Du får ikke noget fucking valg. Og så kan jeg støtte den her og spise, som jeg aldrig har været der. 8:01 p.m. Jeg starter med en sang, som jeg har lavet sammen med TFA, som desværre ikke kunne være her i dag. Det er en sang, der hedder Summer Love. Hvad der ikke er sket på et år, mand. Er kommet på en lang kan ikke gå, yeah. Livet det går videre, jeg fortsætter værnbøs ly til at lykke blue transcender. Vi kigger langt ud på de hedder, baby det er så langt ud. Sidde med mig, fuck alt, nu du er ved siden af mig. Intet jeg skal nå, jeg nyder bare tid med mig. Shit! Jeg ser dig, jeg ser dig. Men før jeg ser mig om, er det for sent. Hun siger hun er til høje med min store næser. Men baby jeg er for langt til at gå med blæser. Jeg som en åben bog, pige prøv at læse mig. Alt du skal vide er på forsiden af viser. Jeg er så høj at jeg næsten ikke kan se dig. Har røget så meget pind af hænder op i røg jeg mener. Tyk røg af spejlet, det er en illusion jeg stener. Tro imod en position, bare for at mærke dagen frem. Du venter på forestillingen som teater. Jeg kan det forfra og bagfra, lad mig bjerge tæt dig. Du er en gymnastisk begav, for jeg har brug for mere plads, når du dansker læner. Der er noget der mangler i dit liv, og jeg kan se det på dig. Vi snakker ikke om dyre ting og materielle goder. Vi snakker ikke så hver, vi lytter bare for stor. Høj mand med stor næs, her er mit nummer, du så fri. Når du kører noget snavset. Der var mega lækker lige billedet der. Holst, jeg vil gerne lov at sige tusind tak, fordi du har lavet sådan en fantastisk show med de der unge mennesker der valgte at stille op og synge nogle
vokaler til os andre der. Det synes jeg fandme, det spiller like lige ind på facen der, der Holst. Du har virkelig oppet dig her på dit femte år. Femte år med Holst. Du har fået nogle fede artister ind og fået gjort noget godt. Nu har jeg 84% strøm tilbage. Motorola, bitch. Det synes jeg faktisk var det synes jeg var ualmindelig god og vigtig viden, det her. Det kan bruges til noget. Det kan bruges til noget. Hej. Vi er slet ikke fulde, og Lokke han skal køre hjem på motorcykel, så han har ikke drukket noget som helst. Vel, Lokke. Men han er stadigvæk mærkelig. Hvad? Mig? Nej, jeg har ikke lavet noget som helst, siger Lokke. Og så sker der faktisk ikke mere her nede i resten af huset. Jeg vil bare lige sige det. Jeg skal bare lige vise jer huset. Altså, og det var det, og det var huset. Yeah. Den gode sangerinde. Nå nej, det er sanger og ikke sangerinde. Så er der lidt mere lys på, så kan vi bedre se jer. Yeah. Og herren er gået på WC, han sad lige der. Se, det er møg bedre. Nu kan vi se folk herude også. Yeah. Så vil vi lige se. Yes, lige præcis. Du skal stå der, Jule, fordi ellers så dækker du for frøkenen. Det er så godt. Yes, godt arbejde. Det var lige for at sige, at det ser rigtig godt ud, og vi hygger os, og det er Holsts grillfest endnu en gang. Kom ind. Det er næsen, mand. Vi er live nu. Tak for den der gang, Holst. Med Holst i ryggen, det er ikke skide smart. Hej. Holst, prøv lige at fyre billedet, når I forsøger at sige tak til dig. Ja, vi skal lige snakke grimt om det. Ja, omtale den i ryg. Hold op, er det tæt på, eller er det bare... Ja, men det er så fint. Det er tæt på. Hun er totalt i fokus, så lækkert. Fedt, mand. Tak for den der gang, Holst. Ja, yeah, det var hyggeligt. Hej, hej. Nej, Børge siger også hej, hej. Ja, du er dygtig, Børge. Husk at køre dem pænt hjem i går. Husk det godt, Børge. Ja, det er godt, Børge. Morten far! For helvede! Du ødelagde det for helvede, mand! Det er nummer! Jeg gider ikke. Fuck det lort. Holst, du træls! Hilsen Morten far. Klokken er nu 1:40. Folk har været så søde at skrive herovre på din tavle. Og det har de forsøgt at gøre med glæde og med venlighed. Men jeg tror, det er gået lidt skævt. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det her på en pæn måde. Det er ikke alle sammen, der har skrevet med den der blå og røde. Vi beklager på mange gange på foreningens vegne og så videre, og julemandens. Men bedre held næste gang, næste år, måske eventuelt permanent ud til frostmaskinen derude, så vi ligesom kan skrive på vores glas og sådan noget, så vi ikke skal have en håb på, at vi finder den rigtige, og så skriver folk med den forkerte, og så går lidt i ged. Vi ses senere på hans kanal her. Klokken er 2:30, cirka. Festen kører videre. Jeg har ikke fået optaget så meget, men det sidste, det er i hvert fald med Jakob, jeg har optaget, som er ham, der performer, så alt andet, det er ikke mig, der har optaget det. Men jeg kan i hvert fald gøre sådan her, og så ses vi i morgen. Godmorgen, så står vi op. Det er mig, der åbner biksen op for lige at minde Holst om, at han skal huske at optage lidt. Så han er lige her. Hvad fanden laver du med kamera, mand? Traditionsbro, så er jeg lige i gang med at lave lidt morgenmad. Rigeligt med smør. Lidt smør. Så har vi selvfølgelig hamburger, og vi har rullepølse. Vi har ost, som Brian siger. Det er langt lige inde på facen. Hvem var det? Hvem var det? Det var Mike. Mike. Hey. Godmorgen. Mike Mazowski! Det vil jeg gerne lov at sige, det er noget af det bedste ved at komme ned til Holst. Holst giver en ordentlig krammer. Så er du morgen, mand. Lad os gå i og... Okay, vi mangler her meget nogle tallerkener. Så er det tomme-tid! Vi sidder lige og får noget morgenmad. Det er lækkert. Så har vi fået pakket Powerstage-bilen med udstyret, vi har lånt. Og jeg vil gerne lige vise brumbassen min storebrors lager der, og så også lige få pakket tingene ud. Så nu hopper vi i kastbilen. Brumbassen, han kører jo normalt også sprinter, så han skal lige se, hvordan den er. Jeg skal simpelthen se, hvad en ny model den er i forhold til det gamle skidt, jeg selv racer rundt i. Så lad os se, at komme sted. Yes, sir.
Så mig og Brian, vi er kommet hjem til min broman. Hvis I gerne vil se lidt mere til Powerstage, så kan I jo altid lige tjekke powerstage.dk ud. Så, Brian, vi skal i gang med noget udstyr, der skal ud i bilen, så vi kan komme hjem og få noget aftensmad. Lige præcis, der skal slæbes lidt. Så, vi ses lidt senere. Så har vi fået pakket bilen ud, og vi har fået ryddet lidt op på lageret. Nu vil vi lige gå ind og snakke med min bror og hans kæreste, og så vil vi smutte hjem igen. Så har vi fået noget at spise, Holst er ved at pakke det sidste væk ud i køleskabet. Så jeg tror jeg faktisk, hvis Holst ikke gør det, så vil jeg lov at gøre det her. Og sige tusind tak. Nej, hvordan delen af din utro, den er? Som Brian siger, du kan med. Hvad gør det? Som Brian siger, så er vi ved at være slut for i dag. Vi har lige spist noget aftensmad. Og så er der bare at sige, hvis du kunne lide videoen, så giv den et like. Og hvis du ikke allerede følger mig på de andre sociale medier, så hedder jeg Holst til mig alle steder. Undtaget på Snapchat, det hedder Holst TV. Og så er der bare at sige, mit navn er Holst, det her er Brian. Og vi ses. Hej. Hej.